Okay, nu får du svaret på, hvad Lucia fra den 13. december fejlede. Alle undersøgelser var normale, blodprøverne var normale, EKG'et var normalt, og alle hendes vitalparametre var også normale. Den ortostatiske hypotensionstest kunne også i første omgang se normal ud, men der er særligt én ting, som man lige skal lægge mærke til her. Lucias blodtryk opfører sig egentlig ikke på en måde, der gør, at man betragter testen som positiv, men Lucias puls, den er lidt underlig. En puls, den skal som udgangspunkt ikke stige mere end 30 slag per minut, når man rejser sig fra liggende eller siddende stilling til stående stilling. Og som udgangspunkt, så skal den slet ikke komme op over 120 slag per minut, når det sker. På grund af Lucias sygehistorie, symptomer og specielt den her undersøgelse, så er det svært ikke at komme til at tænke på POTS. POTS, det står egentlig bare for postural ortostatisk takykardi-syndrom, og det betyder egentlig bare en stillingsbetinget hurtig hjerterytme. POTS kan skyldes flere forskellige ting, og nyere forskning tyder på, at der muligvis også er en autoimmun komponent. Noget af det, der er karakteristisk for POTS, det er det her stillingsskift og de symptomer, der følger med. Altså når man går fra siddende eller liggende stilling og rejser sig op, så kan man blive dårlig, man kan få hjertebanken, blive svimmel og nogle gange besvime. Men samtidig også, at det hjælper at lægge sig ned igen. Lucia blev henvist til hjertelægerne, som udredte hende med blandt andet ekokardiografi og også en VB-lejetest, som i sidste ende endte med at bekræfte diagnosen POTS. Lucia fik hos hjertelægerne forskellige råd og vejledninger til, hvad hun kan gøre for at mindske de her symptomer fra sygdommen. Men hun endte også med at starte i behandling med noget medicin, der faktisk kræver udleveringstilladelse, men som hjalp hende en hel del. Vinderen af gårsdagens konkurrence er selvfølgelig tagget her i videobeskrivelsen og har vundet nogle super effektive pimple patches fra La Roche-Posay. Tillykke med din ekstra julegave. Rigtig glædelig jul og pas rigtig godt på jer selv derude.